Skal vi lige lave et lille eksperiment. Kom, hunde. Kom. Kom. Ja. Sit. Sit. Dygtige. Sit. Bliv siddende. En lille portion. Bliv siddende. Bliv siddende. Værsgo. Værsgo, Lune. Værsgo. Ja, værsgo. Ja, værsgo. Ja, værsgo. Du må godt. Ja, værsgo. Der, Bisse. Ja, værsgo. Ja, værsgo. Kom så. Værsgo. Ja, det er godt. Ja, værsgo. Det kan de da ikke finde ud af. Ja, det er godt. Ja, det er godt. Ja, værsgo. Ja, spis det så. Værsgo, Lune. Værsgo. Du må godt. Ja. Kom så, Bisse. Ja, værsgo. Ja. Ja, tag det så. Ja, tag det så. Ja, kom så. Det er ikke ligesom at se de andre. Ja, værsgo. Ja. Hun gider slet ikke.